Står du og skal afsted på dykkerferie, og skal din egen dykkercomputer med, og det er en af de her, der ikke har genopladelige batterier, så skal du et par uger inden du skal afsted lige sikre dig, at der er saft nok på batteriet til, at den kan holde til alle dykkene på hele ferien. Er der ikke nok batteri på, så skal du ud og købe dig et batteri, og er måske en af dem, der godt selv tør skifte batteriet i den der. Det er ikke fordi, det er den store problematik. Du skal bare være sikker på at få den lukket ordentligt, for hvis du ikke gør det, kommer der vand ind, og så er computeren højst sandsynligt ødelagt. Derfor er der mange, der vælger at få skiftet batteri i et dykkercenter. Det vi gør her hos os, når vi skifter batteri på dykkercomputeren, det er at selvfølgelig åbne den op, tage dækslet af, O-ring ud, tjek om O-ringen er intakt og bare skal have noget silikonefedt, eller om den skiftes til en ny O-ring, skifter batteriet til et frisk batteri, lukker den, og så er den sådan set klar til brug. Men inden vi sender den ud af huset, så putter den i vores tryktester, hvor vi trykker ned til 40 meters dybde, og på den måde så sikrer vi os, at den ikke bare har nok batteri, men også holder tæt på hele din dykkerferie.